Og så er det Mette Abildgaards tur. Tak for det. Og var det bare dejligt at være tilbage her på Naturmødet i Hirtshals. Eller som jeg vist kom til at kalde det for et par år siden, det årlige fjeldreventopmøde. Ja, der er mange SF'er. Jeg har taget en lille ting med i år. Det er denne her. Det forestiller Eiffeltårnet i Paris. Og den står inde på mit skrivebord på Christiansborg. Og det gør den, fordi det er for mig en daglig påmindelse om Paris-aftalen. Jeg var faktisk selv i Paris der i december 2015. Jeg sad på gulvet sammen med tusindvis af andre og ventede på, om verdens ledere de ville nå til enighed. Og det gjorde de. Det var et stort øjeblik. Den står på mit skrivebord hver evig eneste dag som en påmindelse om, at det håb, der blev givet der, det skal omsættes til handling. Og det er vi konservative klar til. Vi var som det eneste borgerlige parti med i den første oprindelige klimalov. Vi farver ikke bare sådan vores logo grønt, når vi nærmer os en valgkamp. Det er grønt, det er grønt året rundt. Og det har det været i vores mere end 100 år gamle historie. Vi skal have en ny bindende klimalov. Vi skal have en ambitiøs satsning på havvind. En omstilling af vores transportsektor. Væk med afgifter på elbiler. Stop for salg af nye benzin- og dieselbiler. En omstilling af vores landbrug. Vi skal tage jord ud af drift, som Danmarks Naturfredningsforening og Landbruget selv har været ude og foreslå. Klimaet er vigtigt, men vi skal også huske vores natur. Vi har fået afsat 300 millioner til vores mest sårbare udsatte natur. Vores enge, vores overdrev, vores moser osv. Det er godt, men det er ikke godt nok. For vi skal også her helt i mål. Det skylder vi de kommende generationer. Og det glæder jeg mig til at diskutere med jer i dag, hvordan vi giver naturen mere plads til at være vild og til at udfolde sig. Tak for ordet.